Sig, du vil have mig. Jeg vil have dig. Sig, jeg er den bedste. Du er den bedste i hele verden. Jeg elsker det. Kæft, du er fræk. Altså. Jeg hopper i bad. Vi skal snart afsted. Okay, skynd dig. Jeg skal også have et bad. Så er der ledigt. Så er jeg klar. Okay. Hvem skal du ud og score i aften? Ikke andre end dig, der. Skal vi komme afsted? De andre venter på os. Hey. Hey bro, Hej. så kom I endelig. Hej, hej. Godt at se jer. Ja, i lige måde. Hej. Hej. Nå, var der meget trafik på herovre? Ja, du ved, hvordan det kan være, ikke? Skal vi ikke bare gå hen? Ja, jeg skaffer til bror så nogle drinks, nogle flasker. Lad os gå. Jo, kom. Hey. Sorry. Nej. Shit, du ser godt ud i dag, Daniela. Ja, nu kommer du ud og score, ja. Det ved du godt, jeg skal. Så vi noget? Vi vil bare. Lækre drinks. Det er bordene nede ved de pæne sofa. Ja, perfekt. Okay, ses dernede. dernede. Ja, vi gør. Skete der noget? Hvad er det? Sig det. Nej, det ved du da godt, der Nej, gjorde. det gjorde der jo så meget. Jeg kender dig. Jeg kender dig. Ja. Hej. Hvad kan jeg gøre for jer? Jeg kunne godt bruge en cosmopolitan. Hvad tænker du? Jo, altså, ja. Lav to der. Ja. Så en Cosmo Bæren. Ja, det er helt det. Perfekt. Hvad med nogle shots til? Ja, det skal, det skal også. Hvad med noget Guajiro? Det er jo. Ja, perfekt. Perfekt. Tak skal du have. Nice. Nej, men altså... Okay, jeg fortæller det nu. Okay, så kom jeg. Mig og... Hej, Danny. Lang tid siden. Ja. Hej. Ej, det er virkelig lang tid siden. Ja, helt vildt. Har du det godt? Ja, jeg har det super. Jeg er faktisk lige blevet på frem på mit arbejde, og så er jeg bare helt ude for at fejre med nogle kammerater. Ej, wow. Tillykke. Jo, tak. Ej, hvor spændende. Jeg har altid sagt, at det nok skulle blive sådan noget stort, ikke? Nå ja, ej, undskyld. Jeg fik slet ikke introduceret jer. Hvad hedder det? Rasmus? Det her det er Karoline. Og Karoline, det her det er Rasmus. Hej. Hyggeligt om ikke at møde dig. Der. Lige måde. Rasmus var min bedste ven gennem hele gymnasietiden. Ja. Ja. Nå, jeg tror, der drinks. Ja. Nå ja. Tak. Ja, ej, vi er nødt til at gå ned til de andre, men kom ned og få et shot. Ja, det vil jeg da gøre. Ja. Gut. Hej. Så er der shots. Nice. Ja, det er virkelig. Seriøst noget af det bedste. Altså. Hvem var ham, du snakkede med i baren? Det er Rasmus. Det er hendes bedste ven. Ham må du aldrig fortælle om. Jeg har da fortalt om Rasmus, jeg gik i gymnasiet med. Nå, men skal vi ikke have det der shots, eller hvad? Skål. Skål! Skål, Henning.
til vi kommer hjem. Det kan jeg forstå. Vi ses deroppe. Daniela, prøv at forestille dig det her. Det er en stripper, der står på scenen, ikke? Okay. Hej! Skal vi have det shot der, eller hvad? Ja, selvfølgelig skal vi det. Skål for din forfremmelse. Skål! Hvordan går det med dig? Løber du stadig, eller? Ja, det gør jeg. Altså, jeg deltager ikke i konkurrence længere, men jeg løber stadig i ny og næ. Hvad med dig? Løber du? Jo, jeg løber stadig. Jeg er faktisk begyndt på sådan noget OCR-løb. Ja, eller jeg prøver i hvert fald, ikke? Det er sådan noget, hvor der er forhindringer, ikke? Jo, fuldkommen. Ja. Det er mega fedt. Også fordi jeg skal bruge hele kroppen. Jeg vil ikke bare løbe. Ja. Så er det også ret hårdt. Så kan man ikke mere træning. Ja. Det må jeg sige. Ja. Ej, det lyder mega sejt. Ja. Altså sådan, det er jo, ja, wow. Altså sådan, jeg ved ikke lige, om det vil være noget for mig, men altså, jeg synes, det kunne være sjovt at komme og se det en dag. Ej, du skal da være med. Ikke? Altså, jeg kan godt lære dig nogle af de tricks, jeg kan. Daniela, Ja. kommer du ikke lige herover sidder? Jeg ligger med en samtale. Hvad hedder det? Altså, jeg tror ikke, jeg kunne finde ud af det. Men jeg synes, det kunne være virkelig sjovt at prøve. Ja. Ja, Lad os gøre det. det gør det. Så er det en aftale. Ja. Fedt. Skulle I til ham snart? Hvis det er det, du vil. Altså, hvis vi kører nu, så kan vi gå til Maria. Men altså, hvis du gerne vil det, så gør vi bare det. Nej, det er fint. Vi tager hjem. Vi tager hjem. Ja. Tak for det. Okay. Ses. Vi ses. Skal du ikke med i seng? Jeg er ikke træt. Er der noget galt? Simon, har jeg gjort noget galt? Altså, hvis du ikke selv ved det, så er du godt nok dum. Nej, men kan du så ikke bare sige det? Jeg troede, vi havde en mega hyggelig aften. Ja, det er jeg ikke i tvivl om, du havde. Bare hvis sengen, jeg gider ikke snakke om det. Ej, men jeg kan ikke sove, når jeg ved, at du er sur på mig. Er det fordi, at jeg snakker med Rasmus? Simon, du kan ikke bare gå. Du gør det der hver gang, seriøst. Simon, man snakker om tingene. Hold nu op, Simon, jeg elsker dig. Ikke? Simon, nej. Jeg er nødt til at snakke om det. Simon, hvorfor? Jeg har jo ikke gjort noget galt. Hej. Hej. Hvad tid var det, vi skal hjem til dine forældre? Det er klokken 13. Okay, fedt. Tag lige et bad, så er jeg klar. Okay.
Ja, hej skat. Hej, far. Godt at se her. Hej Simon. Hej Claus. Velkommen til. Tak, tak. Kom ind, far. Hej, skat. Hej, mor. Det er dejligt at se dig. Velkommen. Tak. Og velkommen. Tak. Dejligt. Ja, Hvordan gik turen? det var fint. Ja, det var godt. Ja. Var den lang? Nej. Jamen, sæt jer over. Tak. Hej. Ej, det ser virkelig lækkert ud, mor. Tak. Så noget. Tak. Tak, Claus. Claus. Kunne du lige komme og hjælpe med at få ryddet det sidste over? Det er her, der lige hjælper mig. Ja. Fiskeri. Ja, hun får kæle også. Ja, det er lækkert. Ja. Det er en galant ung mand, du har fundet dig, Danny. Ja, bedre findes det ikke. Nej, hvis bare alle var ligesom mig, så ville verden være perfekt. Nå. Tag lidt at drikke. Ja, tak. Tak. Ja, på en øl. Cola. Tak. Nå Simon, hvordan går det med studierne? Virkelig godt. Jeg tror sgu, jeg ender med et 12-tal til eksamen. Det må jeg nok sige. Men hvad skal du så ske bagefter? Jeg skal bare arbejde videre. Jeg er jo blevet tilbudt at blive ved min læreplads, fordi de er så glade for mig. Og så får jeg en højere løn, fordi jeg ikke er elev mere. Så det bliver dejligt. Ej, hvor er det dejligt. Ja, så har I også råd til at flytte noget større. Ja, ej, det må vi lige se på. Det bliver i hvert fald først om 1,5 års tid, når jeg er helt færdig med at være på SU. Nej, selvfølgelig skal vi flytte noget større. Så betaler jeg bare lidt mere. Det kommer jeg jo sagtens til at kunne med den løn, jeg kommer til at få. Ja. Godt, hva'? Ja. Nå, tag lidt at spise. Ja. Skal vi høre flere? Ja, det er godt. Danny, jeg er så glad for, at du har fået et godt forhold. Han virker så hjælpsom og så galant. Ja, men det er han også. Det er bare nogle gange, så Så hvad? så bliver han bare mærkelig og sur. Og det er nok også min egen skyld, fordi jeg gør nogle dumme ting. Men altså, ja. Men altså, nej, det er heller ikke så slemt. Altså, det er ikke så slemt. Det er bare... Nå. Det, altså, ja. Det er jo nok også bare mig, der er nærtagende. Dårligt til at være i et forhold. Ej, tror du ikke, det nok skal gå? Jeg vil jo bare gerne have, at du har det godt. Og du er glad. Ja. Ja, men og det er jeg jo også. Altså, jeg elsker ham virkelig. Du ved godt, du er min, ikke? Jeg er slet ikke interesseret i andre end dig. Godt. Jeg elsker dig. Kom. Tina spørger, om jeg vil med ind og se den nye 50 Shades film på næste onsdag. Vi skal da ikke noget der, vel? Hed, var I klamme? Hvis jeg vil se den, det er nogle lortefilm. Ej, de er da meget gode. Der er der mange kvinder, der drømmer om en fyr som Mr. Grey. Ej, seriøst, du er så ulækker. Men hvorfor pokker er du så sammen med mig, hvis jeg er så ulækker? Det ved jeg ikke. Måske du burde være sammen med ham fyren fra i går i stedet for. Han er bare en ven. Jeg har kendt ham i virkelig mange år. Jeg vil aldrig kramme en veninde sådan.
Nej, men nu er alle jo ikke ligesom dig. Nej, det er sgu ærgerligt. Hvis alle bare var som mig, ville verden være perfekt. For du er jo perfekt. Ja. Og du gør jo aldrig noget forkert. Første fornuftige ting, du har sagt i dag. Okay. Og hvad så med, da du dansede med Karoline? Du gramsede hende på røven. Nej, jeg gjorde sgu da ikke. Nu sidder du og lyver. Simon, jeg så jer på dansegulvet. Prøv lige at høre dig selv. Du sidder bare og lyver for at skjule, at du lader op til ham fyren. Du har sikkert allerede knaldet med ham. Du har været sammen med Gud ved hvor mange. Det har jeg ikke. Og hvem og hvor mange jeg har været sammen med, før vi to fandt sammen, det har overhovedet ikke noget med det her at gøre. Simon, jeg elsker dig, og jeg vil kun have dig. Men jeg kan simpelthen ikke holde til det her. Måske du bare burde skride sig. Som om du kan finde en anden, der gider være kæreste med dig. Mine venner synes alligevel, du er mærkelig og fucked up. Ja, måske jeg burde. Som om du kan finde en anden, der gider være kæreste med dig. Seriøst, jeg har gjort det til alt, hvad du er. Du har aldrig fået styr på dit liv, hvis det ikke var for mig. Hvad fuck laver du? Jeg kan ikke mere, Simon. Hvem tror du vil have dig nu? Du er intet uden mig. Hvis du skrider nu, så kan du godt glemme alt om at komme krybende tilbage. Så er vi færdige.